Torolds tranche. Med Torold! Jeg kan ikke skære den mand. Hulgan og fortsatte som et træks med at snakke til sig selv. Biskoppen vil se det. Han vil se blod, og det skal jeg give ham. Jeg er lille mand, men jeg kan ikke. Jeg skal, men jeg kan ikke. Jeg skal, men jeg kan ikke. Torold tørrede sin tår væk. Han gik hen til våbenbordet og rodede rundt mellem alt det, der lå der. Til sidst fandt han, hvad han søgte. En smuk lille kniv med et sølvlagt skafte. Den vil jeg bruge. Fortsatte han sin indtale uden at tage hensyn til de 4 sygepiger. Ja, den er god. Det er endda Ligulfs egen, kan jeg se. Der er indgraveret en ulv i klingen. Den bliver han glad for. Den har han sikkert glemt, at han havde. Og nu skal den bruges igen. Det har den godt af. Og det har han sikkert ventet længe på. Kniven er lille som jeg selv. Lille, men stærk. Den skal Ligulf skæres med. Og jeg skal skære ham. Arme, ben, skære. Men først vil jeg slibe den.